alle sammen. Og velkommen tilbage. Jeg vil lave et lille haul. Jeg har været i byen med min mor. Med The Body Shop, med H&M, Matas og sådan lidt forskellige. Men det var faktisk bare mening, at vi skulle have været i H&M. Men så kom vi også i Matas, The Body Shop, hvor det var alt næsten. Og kop og kande og sådan noget. Og jeg har fået nogle forskellige ting, jeg vil vise jer. Ja, så ja, lad os egentlig bare komme i. Og dem, de er ikke delt op, så jeg tager det bare sådan. Og hvis vi bare starter med H&M. Det kender vi vist alle sammen. Der var nogle poser, der var ved at vælge. Nå. Men allerførst, så kan man få sådan en tilbud, der ligesom sådan hed. Egentlig på en måde hed 3 for 2. Nej, jeg vil lige vise jer en mega nuttet ting, jeg købte i går på sådan en bagagerumsmarked. I love Nutella. Nå. Man kunne få sådan 3 her. Altså i forskellige farver. Sådan 3 her. For 2. Og det... Det tog vi så. Jeg tog sådan 2 her. I lyserød. Oh, ups. Sådan 2 her i lyserød. Og en i sådan meget underlig en. Men jeg tænkte, den kunne man også bruge bare udenover en kar, eller indenunder en cardigan. Det ville også meget pænt ud. Og så købte jeg den her, fordi jeg manglede ligesom noget tøj. Og så den her, sådan meget fluffy. Den er egentlig bare sådan lyserød. Og så har den som sådan en detalje hernede, med at det ligesom er bukket op. Man kan ligesom ikke sådan bukke det tilbage. Det er ligesom bare sådan her. Og så er bare de her til at hænge i. Og så er bare lyserød gennemsigtigt, så jeg tænker, så kan man nu have sådan en lyserød top der indenunder. Det vil se meget pænt ud. Og så udnyttede jeg sådan en anden, der hed 2 for 3. Nej, 3 for 2. Og der købte jeg sådan et par her. Og så købte jeg bare 2 helt basis sorte. Jeg tænkte, det er nok ikke lige noget sådan totalt meget uhugget at se, men ja, nu ser jeg det bare. Det var altså nogle basis nogle her. Ligesom man fik et med, sådan, altså man fik et med gratis. Vi var også ved at tage sådan, altså sådan at det ligesom var 3 for 2, altså gange 2, så man fik 6 for 4. Altså sådan lidt eller det. Og så bare et helt normalt til. Så yes, det var det jeg fik i H&M, og det blev i alt. Det er min mor, der har købt det her. 279,75. Det er lige meget. Det var ikke mine penge. Ej. Godt. Så var vi i Tiger, hvor jeg fik sådan lidt forskelligt. Nej, jeg vil lige vise jer en anden ting først. Hvor er den her? Den ligger nok her i The Body Shop. Ja, vi var i... Hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det? Det var sådan en grene, hvor jeg bare lige fik sådan en elefantstat her, og det kostede bare sådan cirka 2 kroner. Så ja. Den købte jeg. Og så købte min mor også noget andet. Noget. Nå. Men i hvert fald i Tiger, der fik jeg bare sådan en børst her, fordi at jeg mangler virkelig en god børst til mit hår. Og jeg ved faktisk ikke, hvad den kostede. Hvad er den med? Den kostede... Den kostede en 10'er, så ja, og den er lilla. Og så købte jeg sådan nogle highlighters her, fordi jeg har set The Anti Beepers. Sådan nogle highlighters her, helt ærligt, sådan nogle highlighters her, det er jo simpelthen awesome. Det er fordi, jeg lavede sådan en serie med pomfritter. Pomfritter! Men der var ikke pomfritsukker, det er sådan ret irriterende. Fordi jeg sagde, at The Anti Beepers var det nye trend. Men jeg fik dem, og de kostede også bare en... 10'er. Jeg kan lige på åbne dem, så jeg har det faktisk første gang, at jeg sådan åbner dem, for jeg har sådan aldrig set dem. Og hun har vist nok også købt de her, tror jeg. Men jeg har faktisk ikke sådan set dem. Ej, hvor irriterende, mand. Det er sådan en lorteindpakning. Så laver vi bare hul med en opblæder. Sådan. Og jeg synes bare, de er... Altså, det er jo sådan virkelig sådan nogle mega nice nogen, de er. Vi lægger lige det, der skal smides ud. Det lægger vi ind. Så skal vi se det, der er i hånden. Så skal jeg lige ved det, så det er fint nok.
Men altså, hvor glad har man lige lov at være. Og så, det her det er så gul. Fordi det ligesom er sådan, ketchup aner. Og så står der her, på det der sætning der, så står der ingredients. Og så står der, love and happiness and everything a perfect mustard needs. Ready to use on your favorite junk food. Og så står der bare, original mustard for your favorite junk food. Og det var så, jeg tror det er remoulade. Eller mayonnaise, tror jeg faktisk det mere er. Og det her det er, det kan man vist allerede gætte. Det er bare ketchup. Og der står bare, også har vi ingredients. Der står bare, mama sweet tomatoes, love and happiness. And all is thanks to make a perfect ketchup. Og det er to highlighters. Og jeg kunne bare ikke stå for det. Og så koster det kun 10'er. Så. Ja, og så er der en ting, jeg faktisk selv har købt. Det er bare de her rejsenogen. Og jeg synes, det er sådan ret dyrt for sådan nogle her. Jeg synes godt, de kun kunne koste en 10 eller sådan et eller andet. De koster 20 kroner. Men det er fordi, jeg synes bare, det var sådan ret dyrt, fordi at når man egentlig tænker over det, hvad skal man egentlig bruge det til? Men jeg købte det, fordi at der var de her i. De her små container her. Men jeg skal have fundet sådan en, fordi jeg har fundet ud af, at man kan købe. Jeg kan ikke huske, hvor det hen. Men der kan man købe 1000 af de her. Altså ikke lige 1000, jeg tror, der er 50 i. Altså nogle her små bitter her. Men det har i hvert fald sådan, sådan to her med. Som er lige stor. Og så er der sådan en lille bitte en, jeg ved ikke, om I kan se forskellen. Altså sådan en lille bitte en her. Og de står ligesom bare sådan her. Og så er der sådan ligesom sådan en til at have shave shampoo i af en art. Fordi der ligesom er den der. Og den var der to af. Og så var der sådan en, sådan en, hvor du egentlig bare skruer låget af. Og det kostede en 20'er, som sagt. Og det blev i alt, når man lige se, når man lige se. Hvis I finder bogen på Tigeren. 53. Jeg synes også, det var sådan billigt nok, men sådan er det. Og så var vi i Matas. Jeg fik bare sådan to ting. Fordi de har sådan noget, der hedder Beauty Weeks. Og så fik jeg sådan en granatæble. Bare lige lukken. Og jeg elsker den virkelig, den dufter. Og den kostede kun sådan, men jeg fik egentlig bange med på det. Og i morgen købte sådan en dækstift fra Remy Lunder, så jeg vil lige fortælle jer lidt om bagefter. Den kostede 40 kroner. Og det, den plejer at koste sådan 60-50 kroner, så det var sådan ok billigt. Og så var der sådan et tilbud ved Remy Lunder, som hed 2 for 1 pris. Og så min mor købte sådan en dækstifte, som kostede 54, og så fik jeg endelig min yndlingspuder fra Stama i dag. Jeg har hørt så meget godt om den puder her, og nu tænker jeg, nu skal jeg bare prøve den. Helt ærligt, jeg så min Stama i puden. jeg har prøvet den før, men det var over ved en veninde. Men altså, den er virkelig sådan, jeg synes virkelig, den er pæn. Og hvis I kører musik, ja, så ved jeg ikke, hvem der spiller det, men undskyld. Og min er i 006 varm beige af en eller anden art. Stod der. Ja. Så, og det blev i alt 95 kroner, så det var heller ikke så galt. Ja. Lad os gå videre til The Body Shop. Vi var også i The Body Shop, og der købte jeg selv også selv noget i. Allerførst så tog jeg bare sådan en her. Det er bare sådan lidt fint, jeg har fået sådan en ny serie, jeg kigger på. Sådan her. Det er sådan en ny serie, der hedder Oregon Oil. Og jeg synes bare, det er sådan, altså, det er sådan med Oregon Oil, og det skulle være mega godt for huden.
Jeg tænker mig på den der tint til læberne, som hjælper den lidt læberne. Ja. Det er egentlig derfor, jeg tog den, og så fordi der var sådan en, sådan nogen her hernede. Så nogen, man kan købe af hernede. Så ja. Og så var der også sådan et tilbud derinde, der hed to for to styks. Du får to styks body butter for kun 250 kroner. Det er jo ret billigt. Så ja. Men det udnyttede mig, min mor ikke. Desværre. Ikke denne her gang. Næste gang, nej. Godt. Og så fik vi også fangen. Og den anden kostede ikke noget. Den tog jeg egentlig bare. Så ja. Det er fordi, at jeg har købt noget, der kostede en 50, og det var bare sådan en gave. Så det ved vi godt nu. Og det var den, der kostede en 50. Ja. Ja. Og det med passion food, og jeg kunne tage resten op, fordi der er faktisk to andre ting. Men det venter vi med bagefter. Nej, vi venter med det her. Jeg fik sådan to prøve her. Den første, det er på deres nye parfume, som hedder Red Musk. Og det er den der parfume der, som man så får sådan en lille prøve med. Og seriøst. Åh, den dufter simpelthen så godt. Jamen, så er det virkelig. Jeg tænker sådan. Det dufter sygt godt, virkelig. Jeg elsker den duft. Jeg har tænkt mig at købe den, jeg tror bare, at den er dyr, men den dufter helt vildt godt. Så, ja. Nå, der faldt den. Der faldt den vist lige lidt ud der. Men, ja. Den fik jeg i hvert fald. Og så ligger min pung bare lige der. Godt. Og så fik jeg sådan en prøve her på passion fruit. Og det er vist nok en sådan en, der dufter mega godt. Og engang var sådan på helt meget, sådan du ved, totalt meget modeagtigt dernede. Eller hvad man nu egentlig kalder det. Jeg putter bare lige et stykke tape på bagefter. Hvis jeg har noget, det ved jeg faktisk ikke, om jeg har. Nå. Men i hvert fald, det er den her. Man fik det ligesom herovre. Jeg fik ligesom noget i sådan en lille bøt, hvor der står, I kan ikke se det. The Body Shop. Og en lille bøt. Og så fik jeg sådan en prøve på den der body butter, der hedder Passion Fruit. Fordi at jeg gad ikke købe den. Fordi den var virkelig dyr. Den koster jo sådan, den lille body butter, sådan, den helt lille, den koster sådan 50 kroner. Og den vil jeg godt have købt, men så valgte jeg jo sådan for at købe den her. Men altså, den her, den dufter fandme også godt, den gør. Det gør den altså. Den dufter virkelig godt. Nu vil jeg lige sætte det her tape på igen, så den ikke går op. Det var ret irriterende. Så ja. Og hvis I går hen til gaven, så følger der sådan en spoon med, og en, hvad er sådan noget? En body wash, eller sådan en body cream af en art. Og bare sådan noget. Allerførst der følte jeg ligesom den her spoon med. Og jeg er virkelig glad for de her spoons her. Fordi jeg, prøv at se her. Så er der allerførst den snor der, man lige holdt fat i. Men jeg var til at klippe. Fordi at, men så står der The Body Shop. Og så er det der er det gode ved det her. Det er de der net der. Det gør det sådan skummen. Jeg ved ikke fornemme det, men der er ligesom sådan noget net på. Og det gør det bare sådan mega skummen, når man gør sådan her. Og jeg synes bare, det er mega dejligt og mega blødt. Så, ja. Og så købte jeg jo også bare, eller den følte sig med, og det er bare passion fruit, den der, hvad hedder det? Det er så bare body cream eller body. Det er den der body wash. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Shower gel, det var det, den hed. Og ja, det var egentlig alt for min video. Jeg håber, jeg fik alt med. Det tror jeg også, jeg gjorde. Men tusind tak, fordi I gad så med, og så ses vi i næste video. Hej hej.